Teksten handler om det arabiske forår og de økonomiske konsekvenser, revolutionen har medbragt sig. De unge mennesker gik på gaderne på grund af de stigende fødevarepriser, den høje arbejdsløshed og den korruption, der gennemsyrer al økonomisk aktivitet i regionen. Nøglen til revolutionen var den høje arbejdsløshed blandt unge og deres generelle utilfredshed. For nogle lande i regionen indebar revolutionen uventede økonomiske gevinster i form af forhøjede oliepriser, men størstedelen af regionen har haft negative følger af det arabiske forår. Egyptens økonomi vil, ifølge forudsigelse fra Institute for International Finance, skrumpet med 2,5%. Det skyldes til dels, at revolutionen selv lægger en dæmper på de økonomiske aktiviteter, fordi de har forstyrret den offentlige orden, erhvervs- og forretningsliv. Egyptens statistiske bureau, Central Agency for Public Mobilization and Statistics, anslår, at de økonomiske tab Egypten blev påført, da menneskerne flokkedes på Tahrirpladsen, til at være omkring 1,7 milliarder dollars. Derudover skal der medregnes tab i eksportindtægter og indtægter for turismen og de igangværende forstyrrelser, der skyldes strejker. Et af de største tab er kapitalflugt. De egyptiske forretningsmænd klager over et skyhøj kriminalitet. Disse rige araber har ingen tiltro til revolutionen og bringer deres formue ud af landet. Så de økonomiske vilkår er blevet værre og ikke bedre, som følge af det arabiske forår. Økonomiske lammelser og forringet levestandard er meget normalt for revolutionscyklusen. Enevælde. Det bærende i enevælde var, at kongen var den almægtige. Det var ham, der bestemte alt. Og som Ludvig den 14. sagde, staten, det er mig. Mig. Nemlig. Det var også på det tidspunkt, at merkantilisme var utrolig vigtig. Det var kongens måde at vise på. Det var kongens måde at skabe rigdom til sig selv på. Ved produktion, søfart, handel og udenrigshandel, det kunne have skaffet landet kapital, og på den måde kunne han vise, at han var rig. Det handlede simpelthen om at få så meget sølv, guld og andre værdigenstande ind til landet. Det handlede ikke om, hvad det var værd, men om, hvor meget man havde. Det var også på det tidspunkt, at der opstod noget kaldet trekantshandel. Det var slavehandel, som foregik primært mellem, det var primært landene England, Holland, Frankrig og Spanien, som stod for handelen. De gik fra England og til Afrika, hvor England havde færdigvarer med, og byttede det for slaver. Slaverne sejlede de så med over til USA, eller til Amerika, hvor de så byttede slaverne for det sukker, der var produceret i sukkermarkerne. Det var slaverne, der skulle producere det, men de fik ikke selv noget ud af det. Sukker det førtes med tilbage til Storbritannien, hvor det blev solgt. Det var også på det tidspunkt, hvor Nederlandene fik stor økonomisk opsving. Yay! De var utrolig tolerante, når det kom til religion, og det tiltrak rigtig mange mennesker, som stimulerede den økonomiske vækst. De havde store havne, og de havde nem adgang til verdenshavene, og dermed også til handelen. England havde faktisk ingen konge på det tidspunkt. Der var ikke brug for enevældet, for der var en fin balance mellem kongemagt, borgerskabet og adelen, og men kongerne i resten af Europa, de overtog magten. Oplysningstiden. Enevældet begyndte at smuldre, og i 1776 ville amerikanerne have uafhængighed. De ville løsrive sig fra England. Vi vil løsrive os! Og det ville Frankrig gerne støtte. Okay, det støtter jeg. Men desværre vil de forfærdeligt forgælde den. Nej, penge, kom tilbage! Det var rigtig træls. Og derfor, i 1789, der var den franske revolution, hvor franskmændene gjorde oprør mod deres konge, og dermed også enevældet. De nægtede at betale så høje skatter. Der var simpelthen ikke nogen, der havde råd til det. Men jeg vil have flere penge. Altså. Så begyndte de så at blive demokratiseret. Det var synd for alle, at samfundet var så skævt fordelt, og at der var nogen, der havde så store privilegier, når andre måtte nøjes med ingenting. Og det er jo derfor, at enevældet faldt. Pokkers. Menneskerettighedserklæringen er skrevet den 26. august 1749. I erklæringen står der, at alle mennesker de fødes lige og med ens rettigheder. Men vi bliver delt op efter sociale lag og de grupper, vi kommer i senere hen i livet. Her kunne der være tale om, at man enten var bonde eller adelig. Samfundet blev erklæret som noget frit, og samfundet var med til at bestemme, hvilke politiske love og regler, der blev grundlagt.
og der var aldrig en person, der ville stå med magten alene. Og ligesom at folket, de var med til at bestemme rettigheder og rettighederne og lighederne i samfundet, så var de også med til at bestemme, hvilke straffe og beskyttelser man kunne have. Så det vil sige, hvis man var adelig, og man myrdede en person, så ville den adelige få den samme straf, som en bonde ville have, eller få. I erklæringen der fastgør man, at folk de kan tale, skrive og udtrykke sig frit om deres meninger, så længe at det ikke vil give dårlige men for samfundet. Og enhver person, som vil blive tjekket for, hvor mange penge hun tjener, og som så skal betales tilbage i skat. Hvis man ikke har et samfund, der har den her menneskerettighedserklæring, så vil samfundet ikke have de samme rettigheder og styringer. Og det vil gøre, at hvis den bestemmende magt den ikke er delt ordentligt, så vil samfundet ikke få en stabil og god bund, hvilket siger, at samfundet ikke får en god forfatning. Kilden er en del af den amerikanske uafhængighedserklæring, som stammer fra den 4. juli 1776. Erklæringen skulle være skrevet af Thomas Jefferson og skulle være forberedt af en 5-mandskomité. I alt underskrevet af 56 mennesker den 2. august 1776. Formålet med tilblivelsen af kilden er, at folk skal have mulighed for at læse begrundelsen for Amerikas løsrivelse fra England, for at folk kan læse, hvad amerikanerne ønsker for deres nye samfund. Folk er født frie og lige. Amerikanerne ønsker ikke, at folk skal være slavebundet overalt, men derimod have lov til at gøre med sit liv, hvad man har lyst til. Grunden til denne løsrivelse var utilfredshed fra Amerika, som dengang var 13 britiske kolonier. Da disse kolonier ingen politisk indflydelse havde, og derfor ikke generelt havde nogen indflydelse på samfundet, var de dybt utilfredse med, at de skulle indrette sig efter de regler, de vedtog over i England, specielt fordi de var pålagt at skulle betale skatter. Derfor gjorde de oprør.